Det er blevet torsdag, og det er tid til boostet, og jeg ser lige noget provokerende her til en start. Der er lavet undersøgelser i USA, hvor man har bevist, at forfængelighed er depressionens modsætning. Sådan at man ved depressive kvinder bad dem om at gøre noget mere ud af sig selv. Og i det, der forsvandt deres depression jo ikke sådan pist væk, var depressionen, det var ikke sådan, det var, men det hævede deres vibe, og de fik det bedre, de havde lyst til at gøre noget mere i deres dag, og det, at de så havde lyst til at gøre noget mere i deres dag, det gjorde, at langsomt forsvandt depressionen. Derfor, jeg starter med at sige, at forfængelighed er depressionens modsætning. Og det betyder, at hvis du føler dig øv, og du synes, det hele er lidt noget lort, og du ikke rigtig gider i dag, gider du så ikke at gå ud foran spejlet, og så bare lige bruge 2 minutter, 5 minutter, 7 minutter på at gøre noget ud af dig selv. Fordi når du får kigget på dig selv, og får tænkt, det er da egentlig meget godt, eller jeg ser da egentlig okay ud, eller jeg kan egentlig godt lide, hvad jeg ser, så sker der noget med din energi, altså så retter vi ryggen, og hæver hovedet, og stiller os et andet sted, altså i stedet for at gøre sådan der, så gør vi sådan der. Det vil jeg gerne have dig til i dag. Så jeg tænker, hvor overfladisk det lyder, så hører mit budskab i det, at du kan ændre din energi ved at ændre noget ved dit udseende. Gør noget, så du føler, at du ser bedre ud. Det er bare 5 minutter. Det er ikke, du behøver ikke gå ned og blive klippet. Du skal ikke gå ud og købe nyt tøj. Men du skal redde dit hår, og du skal lægge en make-up, måske hvis du gør det, som du godt kan lide. Og du skal lige nusse lidt om dig selv. Altså den selvkærlighed og den varme og den omsorg, der faktisk ligger i at puste din fjer. Den kunne jeg godt tænke mig, at du gik ud og tog i dag. Og ikke hvad du lige har været ude foran spejlet, og lige hurtigt her til morgen har fikset noget. Men prøv lige at tage de der 5 minutter. Altså du kan bare sætte dit ur på telefonen til, og så sige 5 minutter, hvor jeg lige sprøjter min yndlingsparfume på, og redder håret, og putter lidt mascara på vipperne, og altså den der. Jeg har brugt 2 minutter ekstra foran spejlet, da jeg bruger altid tid foran spejlet, fordi jeg skal sidde her foran jer, men i dag, så har jeg lige brugt 2 minutter ekstra, fordi jeg lige sådan vil understøtte det, jeg egentlig godt ved, at når jeg pudser mine fjer, så sker der også noget med min energi. Jeg vil så gerne give det videre til dig, og jeg håber, du kan se det i den bedste mening. Det er ikke overfladisk. Det kan lyde overfladisk, men det har en dyb effekt, fordi det gør, at du møder din dag anderledes, fordi du har det bedre. Altså, du har det bedre med dig. Jeg vil gerne, at du går ud og tager en dejlig dag i den højest mulige vibration. Og jo bedre du har det med dig, jo højere vibrerer du. Gå ud og tag en dejlig dag. Det vil jeg gøre, hvis du skal gøre det samme. Ha' det godt.